Hej alle sammen, velkommen til dagens vlog. Jeg starter lige ud med at lave en lille toast. Jeg er lige kommet hjem fra skole. Jeg har været der siden klokken 9 i morges. Jeg er lige kommet hjem, klokken er 10 minutter over 4 om eftermiddagen. Og lige om lidt, der kommer min kammerat Niklas. Vi skal sammen til Esbjerg nu her og købe en gave til vores kammerat Mathias. Han fylder 20 år i dag, og det skal vi hjem og fejre her i aften til noget kaffe og noget kage. Så det bliver mega hyggeligt. Dagens vlog er dedikeret til Irma, fordi han har fødselsdag. Og I kan alle sammen lige ønske ham hjerteligt tillykke med fødselsdagen. I har sikkert set ham 1000 gange. Jeg tror, han har været med cirka 200-300 videoer. Så man kan vist roligt sige, at han er kendt her på vloggen. Velkommen til. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag. Nu skal jeg ud og hygge med Niklas. Det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. Så for helvede, så er vi i Esbjerg, jo. Jeg kan jo ikke selv gøre for det. Okay, vi... Oj, shit. Oj, for så for helvede, Niklas. Jamen, jeg... For helvede. Vi er kørt rundt i Esbjerg nu, og vi har lige været inde i første butik, Forsound, hvor vi købte sådan en... hvad fanden hedder det her? Hvad var det, der hed det her? Det kan jeg sgu ikke huske. Det er sådan en guitar... hvad hedder sådan noget... Så man kan sætte på en elektrisk guitar, og så kommer den til at have en anden farve, der hvor man ligesom spiller på det der stykke, man spiller. Dem der fatter noget med musikinstrumenter, kan nok godt forstå det, jeg siger. Nu er vi på vej ned i en pladebutik, eller det er egentlig ikke en pladebutik, den hedder Bogormen, men der er en masse plader dernede. Og så tænker jeg, at vi lige kan finde en plade til ham også, og så er der fandme gave for gutterne. Er det ikke bare det, vi gør, Niklas? Jo. Perfekt. Perfekt. Nu går jagten efter ormen. Ved du, hvor det er henne? Ja, det er livet. Det er faktisk lige præcis livet. Den vej. Jeg vil sige nok, at tåret, det er nok midten, men for pokker. Så har vi fået klaret gaverne. Nu er vi på vej hjem igen. Vi skal lige ud af Esbjerg inden. Og så sætter vi snuden tilbage mod henholdsvis Holsted og Glejbjerg. Er du tilfreds med dagens gaveindkøb? Jeg synes, det er perfekt. Det kan ikke blive bedre. Især fordi det var det betalte dele, ja, så det er folk rigtig glade for. Du skal nok få penge, Niklas. Ved du hvad, vi smutter nu, eller smutter, vi kører nu, og så må vi jo håbe, at Irma bliver glad for gaverne i aften. Jeg skal nok lige filme hans reaktion. Så har Niklas lige sat mig af, kom hjem igen, og vi har fået hentet gaver til Irma, og jeg har lige pakket mænd. Og nu skal jeg lige ned og hurtigt have noget at spise, inden jeg skal hjem til Mathias lige her om en lille times tid. Så hurtigt ned i munden, og så bare slap af, og så skal vi ellers bare hen og hygge ved Irma i aften. Det bliver hyggeligt, tror jeg. Woo! Det var første. Nej, tak skal de have. Den er fra hjemmedrenge. Jamen, tak for den. Så heldig ser nu, jeg ved at gammel nok, ja. Nå, nå, shit. Så jeg kom hjem igen efter en mega hyggelig aften hjemme hos Mathias. 20 år gammel. Hold da kæft. Jeg synes godt nok, at mine venner de er begyndt at blive voksne. Det er godt nok voldsomt. Men det er jo naturens gang. Man bliver ældre. Sådan er det. Det er sgu også meget sjovt. Altså, det bliver jo også selv 20 i år. Det er helt vildt mærkeligt at tænke på. Men det er sådan, det skal gå. Der er ikke med på programmet i dag. Jeg vil sige tak, fordi jeg har set med i dag. Og så vil jeg prøve noget nyt i morgen. Jeg vil prøve at skyde hele vloggen i morgen i 4K. Og efterfølgende uploade den i 4K. Det kommer nok til at tage en del længere tid. At eksportere filmen ud og uploade filmen. Men jeg tænker lige, at jeg vil prøve det an. Se, om det er meget federe.
Jamen, så ser vi bare på det. Det kunne være, jeg tænker, det kunne være super, super fedt i hvert fald. Men tusind tak, fordi I har set med. Vi ses igen i morgen. Kan I hygge jer? Hej hej.